Enevælde kom til Danmark i oktober 1660 og fortsatte helt til 1800-tallet. Enevælde betegner en styreform, som man gik efter i mange europæiske lande. Det danske enevælde var et arvekongedømme, men dets oprindelige var af et valgkongedømme, hvor vælgerne bestod af omkring 20 medlemmer af rigsrådet. I princippet kunne kongerne bestemme egenrådigt, men de færreste gjorde det, da de støttede sig til rådgivere. Den enevældige konge rådede ikke blot over Danmark, det Danmark vi kender i dag. Indtil 1788 bestemte kongen over Danmark, Norge, Island, Grønland og Færøerne. Dog var han også hertug i nogle tyske delstater som Slesvig, Holsten og Oldenburg. Danmarks første enevældige konge var Frederik den 3. Han blev født i 1609 og døde i 1670. I 1648 fik Frederik, grundet sin brors død, kongedømmet efter sin far. Ved kroningen måtte Frederik skrive under på til strengeste håndfæstning. Dette øgede rigsrådets og dermed adelens magt betydeligt. Nederlaget i krigen mod Sverige øgede spændingerne mellem samfundsklasserne i Danmark. Da Frederik døde, overtog hans søn, Christian den 5. magten i Danmark. I forhold til sin far var Christian langt fra så interesseret i magten. Christian var hurtig til at sørge for en ny rangorden, hvilket betød, at adelige og borgerlige kunne opnå rang af greve eller baron, hvis han ejede tilstrækkelig jord. Den 5. juni 1849 blev den officielle afslutning på 188 år med enevælde slut. Kong Frederik den 7. underskrev grundloven, og hermed fik Danmark demokrati.